Ja, og vi er her på vores vej sidste stykke op til 9.000. Og hvis der var, så skulle vi have oxygen helt ind i maskinen nu, og trykket skulle udlignes. Og vi er tæt på vores morindikator. Vi kan se, at vi skal flyve lidt længere til højre. Hvor interceptorland gør vi så. Så er vi lige ved at få fat i. Vi er, som vi kan se hernede, 18 nautiske mil, 18,4, 18,3, og I kan selv følge med her, 18,2 nautiske mil, cirka 36 km fra. Cirkus. Og vi er oppe på, det kan I se her, oppe på 8.700 fod, og hastighed her, jeg har lav hastighed, jeg har alle oppe, men oppe i denne højde vil der altid være problemer med hastighed. Vi kan prøve at tage om det hjælper herpå. Tager vi mixeren ud. Og vi ser, at mixeren er her. Luften er tyndere oppe, så men det er en smule udtrykket er fint. Det er grønt. Her ser fint ud. Og vi er ved at være oppe nu på 9.000 fod, og som er vores højeste punkt. Vi skal op, og vi kan se, at vi er lige kommet over de lette skyer. Og nu skal vi se, at vi kommer ind over bjergene, før vi når ind i Santa Barbara. Santa Barbara Valley. Vi kan lige prøve at se her, hvad jeg mener. Her har vi vores Grumman approaching, det var det her. Vi kan se her, og vi kommer ind i den, der hedder der står her, det betyder radial, og vi kan se, at det vil sige, det er jo imod GPS'en, så det er jo faktisk herover vi skal læse det. 115 her. Og når vi kommer den anden vej, så skal der stå selvfølgelig omvendt. 141 kan vi se her, står der. Der er vores track, og hernede har vi 90. Vi kan se, at vi har nord direkte her. Så har vi 30, 60, 90, 120, 115, 100, den hedder 141. Men på kortet her kan vi se
det er den rute, der hedder 142. Den hedder også ruten her. Skal vi se her. På World Low Altitude. Det er lige efter Bern. Der kan vi se, at den står her. Vi skal op på 9500. Og det næste bølge, det er, vi kan se, at vi er på vej ind mod Santa Monica. Det har vi herovre. Den hedder ruten her. Der står ikke noget her, men det er. Og 9.500 skal vi op i. 6.000 her. Kan se vi her 6.000. Og her det er halvvejs, hvor vi skal over til Santa Monica. Vi kan se her 9.500. Og 9.500 her står der også. Vi går helt tilbage til vi er i verden. Sådan der har vi bjergene. Og vi kan se, at det er militær her, Special Military Activity Riverside Radio on 122.2. Og der kan man så få at vide, om der er noget, om der er fly og øjeblikkede øvelser i området. Og ellers så er det V23 står her. Det er hætningen den vej. Kan vi se her, det står her. Der står 142 og det passer også hernede. For vi har 150, 145, 140 her, 41, 42, passer lige præcis. Og det er over passet. Pyramide Lake her. Denne her Pyramide Lake, der er en powerplant her. Og der skulle være nok at ske på. Det næste hedder altså SMO. Og jeg kommer tilbage til det. Vi skal ind i her. Det var en kort gennemgang af broren. Vi er og vi er derovre her. Det var det VOR snak. Vi er på vej. One, 2, 7.1 for Cessna Mike Echo Sierra. 127.1 Cessna Mike Echo Sierra. Ja, og vi skal færdig Los Angeles. 127.1. Det er Los Angeles Center. Og vi kalder op. Los Angeles Center, Cessna
det? Vi skal 297, og vi går ind og sætter altimeter her, 4, 5, 6, 7. Så har vi sat det, og vi kan se, ja, der skal ikke være noget problemer med at komme over bjergene. Men vi er godt nok langt ude, og som vi kan se hen over bjergene ned til Santa Barbara bassinet, der var den bassinet, og det gør vi herovre. Så har vi alt ser godt ud. Og her er vi indenfor. Og vi er, kan vi se, lånen er ved at trække ud. Man skal ikke prøve at gå efter det. Men det er på det, vi er ved at være over. Vi kan se, at vi mangler 9 nautiske mil. Vi er ved at være over området. Og det er det her, der hedder tilfladet 2 ved at være. Det vil så senere følge sig til frontfladet. Og vi skal have fat i Santa Monica. Det er VOR. Og det gør vi her. Jeg bliver lige nødt til at vise det. Her kommer vi ind i territoriet Los Angeles. Og her. Santa Monica ligger hernede. Her. Santa Monica. Og det har Santa Monica 110,8, og det gør vi her. Trækker den op. 110,8 sætter vi herop. Kører vi den ind. Og skriver 8. 110,80000. Det er Santa Monica, det var etteren. Og nu kan vi sætte vores heading. Og så vil vi se, at her får vi et tilflag med det vi går til. En anden måde at se på, om vi har gået der at se på GNS'eren. Det er vi. Og så hedder den 141 og 142. Om lidt så vil den her gå til overgå fra. Man kalder det et flag. Og herover har vi det samme. Vi kan lige høre, om vi har koden på, om vi har modtaget det. Og det har vi. Og hvad er det lyd? Vi har den altså. Vi kommer forbi, når vi lige får
Og vi kan se, at vi har stadigvæk tilfladet på. Vi har 8 nautiske mil. 3 nautiske mil nu. Så vi venter lige til bladet vender. Ja, og vi er tilbage her. Og vi kan se, at vi har 1 nautisk mil nu. 1,7 nautisk mil, og vi holder øje med det her flag her. Og vi kan se, at pilen er gået helt ud til højre. Det beviser, at vi befinder os lige over VUR. Og det vil sige, at vi ikke kan modtage faktisk præcis guidance for kursen til mordet. Så der venter den vente. Det var før fra til. Nu hedder det fra bladet. Og nu bliver den, man kan se, at den bliver større og større og større. Vi kan trykke ind på ord 1, hvor vi har Santa Monica. Og nu skal vi dreje her. F44, F43, F42, og vi tager F42, og vi kan se Santa Monica. F45, F42. Vi skal måske lige lave en prøver her. Sådan. 130. Og vi kan lige vende hele den her. Og det gør man ved at tage 533 og vender den om. For Cessna Mike Echo Sierra. Mike Echo Sierra, we go in here.